Velkommen til foredraget med Kim. I dag skal vi snakke om god kundeservice, og vi skal igennem de 10 bud, 3 kommunikationsmodeller, husk at smile, hvordan er det, man er som menneske, flymad, hvad sker der lige for det, og så slutter vi af med tak for i dag. De 10 bud, de er de 10 bud, dem er der mange af. Vi springer den over og går videre til den næste. Kommunikationsmodellerne, dem er der ikke så mange af lige for tiden. Man er, som man er. Tak fordi I alle sammen kom i dag. I kan huske at booke mig til flere foredrag. Tak for i dag.